udskiftning tror træner Ratkovic synes, der skal ske noget nu. Ja, han sætter faktisk begge sine nyindkøb på banen. Det er altså en lille smule overraskende, det her. Enig. Det ene skal styrke midterforsvaret. Det andet skal over og hjælpe til i venstresiden. Og det er jo to relativt billige indkøb, det her. Ja, under 10 millioner koster det. Det er altså pebernødder. For han har jo en meget stor pung, Ratkovic. Spil på V&M hos din forhandler på DanskeSpil.dk og din mobil på Odset.